Det her er Bessie. Hun er 8 år gammel og bor i en landsby langt ude på landet i det afrikanske land Malawi. Bessies familie kan ofte ikke høste nok fra deres mark til at kunne få nok mad, og så må de sulte. Bessie fortæller, at når der ikke er nok mad, så finder børnene mad i naturen. Det kan være vilde planter, blade fra træerne eller rødder fra floden. For at komme ud til rødderne, må børnene først sejle derhen. Derefter må de gå rundt blandt planterne og samle rødderne. Det kan godt være farligt at samle mad på sådan en måde. Bessie fortæller, at der er krokodiller i floden, men de er vist nok ikke der, hvor der er planter. Når man ikke får mad nok, siger Bessie, så bliver man dårlig og træt og har ondt i maven. Bessie orker slet ikke at gå i skole, når hun er sulten. Hun kan nemlig ikke altid koncentrere sig, og synes, det kan være svært at huske, hvad læreren siger. Og så har hun slet ikke kræfterne til at gå den lange vej til skolen. I Malawi er det ikke en let opgave at skaffe mad til en hel familie. Derfor må alle hjælpe til, også Bessie og hendes søskende. Det er ikke særlig sjovt, men det er nødvendigt for, at Bessie ikke går sulten i seng. Det kræver lange gåture og hårdt arbejde. Men når man sulter, er det vigtigste at få mad. Det er vigtigere end at lege, læse lektier og slappe af. Når Bessie har samlet rødderne ved floden, skal de renses og koges, før man spiser dem. Bessie fortæller, at de ikke smager ret meget, og hun bliver ikke særlig mæt af dem. Der er ikke ret mange vitaminer i sådan en omgang rødder, så det er ikke nok til at holde sulten helt væk. Men bare det at tygge på noget og få noget i maven føles godt. Bessie ville ønske, at hendes familie havde mad nok. Hun vil meget hellere lege med sine veninder, end at lede efter mad i naturen.